altså, jeg, allerede på et meget tidligt tidspunkt, der sætter jeg mig nogle mål, ikke også? Altså, for 5 år siden, der siger jeg faktisk, inden for de næste 5 år, der vil du stå på landsdækkende tv og underholde, ikke også? Det er så hamrende vigtigt i min verden, at man sætter sig nogle mål, man forfølger nogle mål, man forfølger nogle drømme, man siger, det er det, vil jeg opnå, det og det vil jeg opleve inden for en given tidsramme, ikke? Eller som Stig Rossen også siger, livet, det skal ikke leves på autopilot. Jeg kan følge hans ord, og jeg kan tage en direkte linje over til den, jeg fik af min farfar allerede på et meget tidligt tidspunkt i mit liv, og den har jeg båret med mig, og den tænker jeg tit over. Farfar sagde altid til mig, han sagde, den mand, der flygter, han kan atter kæmpe. Ikke? Og ja, altså, nu kan jeg ikke lige, men altså, jo, den handler om for mig, at du skal kæmpe mod dit mål. Du skal gå imod din strøm. Den kamp, der er sværest at vinde, er kampen mod sig selv. Lille kat, hvis er du? Jeg er sgu min egen.